Jeg hedder Charlotte von Hersberg og kommer også her fra Klima, eller fra Center for Plan og Miljø fra Klimagruppen. Vi arbejder jo med udviklingen af Hvidovre Kommunes klimaplan. Og det er jo ikke bare Hvidovre Kommune, det fik Helle også sagt, det er jo os alle sammen her, både borgere og virksomheder og også kommunen selv. Og det gør vi jo, fordi at der er jo allerede klimaforandringer derude, som skal håndteres, men vi skal også forebygge, at der kommer flere klimaforandringer. Vi skal tilpasse os, sådan så vi undgår oversvømmelser, og så skal vi mindske vores CO2-udledning. Der er jo en national målsætning om, at vi skal reducere med 70% i 2030, og så har kommunen jo en målsætning om, at der skal være 0% CO2 i 2050. Klimaplanen skal hjælpe os med at få overblik over de mange indsatser, der allerede er i kommunen, og det er igen ikke bare i kommunen, men også alt det borgerne gør, og alt det i virksomheder gør allerede. Og så skal der træffes beslutninger på baggrund af fakta, det vil sige, der skal laves beregninger, der viser, hvilke tiltag er de mest effektive i forhold til at komme videre med klima, hvad hedder det, forebyggelsen. Og vi skal også have lavet en masse kommunikation, sådan så at de gode eksempler kan komme ud. Alt det, som I gør derude, skal alle de andre virksomheder jo også høre om, sådan så at de kan følge de gode eksempler. Vi starter med at fortælle en lille smule om klimatilpasningen. Der er allerede lavet strategier og planer, som står, hvad skal man sige, som vi så kan bygge videre på. Vi er allerede godt i gang med klimatilpasningen her i Hvidovre Kommune. Og det er jo et arbejde, der skal sørge for at håndtere de risici, der er. Det kan være stormflod fra havet, det er, hvor at vinden den presser vand op ved kysten og helt op i Harrestrup Å. Det kan være skybrud, altså når der kommer rigtig meget regnvand ned. Der kan også komme oversvømmelser fra Harrestrup Å, og så er der jo også kloakkerne, som har svært ved at følge med, når der kommer rigtig meget vand ned. Noget nyt, som der skal kigges på i fremtiden, det kan være tørke. Der er noget, der hedder varmeøer. Når man har en masse bygninger tæt sammen, så laver de så meget varme, så der faktisk ikke kommer så meget nedbør ned i de områder. Så det skal der kigges på, om det kan blive en udfordring i Hvidovre. Og så er målet selvfølgelig at lave nogle langtidssikrede løsninger, som også har mere værdi, altså det vil sige, at der kan være rekreative områder eller på anden måde noget, der gør, at man får noget ud af det, ud over at man klimasikrer. Og det sker jo i samarbejde med grundejere og boligforeninger, HFOR og andre kommuner, sådan så at alle ligesom kan bidrage ind i det. Når så man har lavet strategierne, så skal det jo konkretiseres, det skal ud og implementeres. Et eksempel er Harrestrup Å, hvor der er 10 kommuner og nogle forsyningsselskaber, der er gået sammen om at lave en fælles løsning, fordi at ellers bliver der for meget oversvømmelse fra Harrestrup Å. Man vil gerne øge den samlede kapacitet, sådan så man faktisk kan have alt det vand, som der kommer, når der er skybrud. Og alle 10 kommuner skal kunne lede deres skybrudsvand ud i åen. Og samtidig skal man undgå oversvømmelserne, sådan så der ikke sker skade på hus og infrastruktur. Det er jo noget, vi er særlig interesseret i Hvidovre Kommune, kan man sige, fordi at vandet ender jo nede hos os. Det løber jo ned ad bakke helt ned til Hvidovre, og det er der, det så især oversvømmer. Der er også et andet projekt, som handler om Vigerslevparken. Det er Københavns Kommune, der er i gang med at lave klimatilpasning der og naturgenopretning. Men det er i samarbejde med Hvidovre Kommune også, fordi vi har jo grænse helt ud til. Og det bliver lavet sådan, så at parken, kan man sige, nærmest kan blive fyldt med vand, og så laver man sådan en forhøjning hele vejen rundt langs kanten, så det ikke løber ud i boligområderne, der ligger rundt om. Vi har også lavet en klimatilpasningsfolder, som er målrettet mod husejerne, men jeg vil sige, de gode råd kan man også sagtens bruge ude i alle virksomhederne. Det handler om at få renset tagrenderne, undgå at der er tætte overflader, det vil sige, der skal helst være noget, hvor vandet kan løbe igennem. Man skal holde vandet på egen grund, og så er der et særligt råd, som måske også gælder lidt mere ud på her ved Holme, at man skal bevare drængrøfterne, og hvis man har noget, man gerne vil diskutere med de her drængrøfter, så er det vigtigt at kontakte Hvidovre Kommune. Når vi så skal forebygge klimaforandringerne, så handler det om CO2. Og her kan vi se CO2-udledningen i 2018, det var 195.000 tons, og vi kan se, hvordan det fordeler sig i mellem forskellige sektorer. Og det, man sådan lige groft kan se, det er, at cirka en tredjedel, det er borgerne, cirka en tredjedel, det er virksomheder, en fjerdedel, det er transporten,
Og så er der en lille snas tilbage, der kan, det er så småt, så der ikke engang kunne stå Hvidovre Kommune, men det er det grå, de der 2,4%, det er kommunens egen drift. Og det viser jo bare med al tydelighed, at kommunen kan jo gå helt ned i nul og slet ikke udlede noget CO2, men derfor vil der stadig være en hel masse udledning her inden for det areal, som kommunen nu er. Så derfor så skal vi altså lave det her i samarbejde. Jeg vil så også sige, at kommunen kan heller ikke gå i nul. Det er jo meget udfordrende. De sidste par procent er altid de sværeste at komme af med. Så har vi fået lavet nogle helt nye beregninger, hvor at man kan se, hvordan udviklingen har været. I 1990, det er det målår, som bliver brugt i alle mulige klimasammenhænge. Der var man så op omkring 350.000 ton, så nu er vi så nede på de der 195.000. Og det betyder, at vi har fjernet 44%. Og du skal sige, det tal, vi hele tiden kigger på, det er 2018, det er det seneste tal, vi har. Der er selvfølgelig allerede sket noget siden 2018, og der er også planer om det, der skal ske i fremtiden. Men det, man kan se, er i hvert fald, at vi skal fjerne yderligere 26%, hvis vi skal opnå den nationale målsætning om at have reduceret med 70%. Og det er der jo så 12 år til fra 18 til 30, og vi glæder os selvfølgelig til at få 19-tallene snart, så vi kan se, hvor meget der allerede er sket. Og selvfølgelig de sidste 30% er det jo så målet at fjerne frem mod 2050, og det er jo altid de sidste procent, der er de sværeste. Noget af det, man kan se på den her figur, er, at energi fylder rigtig, rigtig meget. Altså det vil sige el og varme, det er noget af det, der fylder rigtig meget, som man kan gøre noget ved. Heldigvis så er det jo også noget af det, der allerede bliver arbejdet med. Og så kan man se, at transporten den er steget, altså den CO2, der kommer fra transporten, er steget fra 90 til 18, men det tænker jeg, det ved de fleste også godt. Og det er jo noget af det, der også bliver arbejdet med elektrificering af transporten. Så har jeg lige skrevet et lille tal her, og det handler om, at virksomhedernes energi, altså elforbrug, det er de her 22%, og det er faktisk jo næsten en fjerdedel af kommunens CO2-udledning, den kommer fra el fra virksomhederne. Så det er noget af det, vi lige vil dykke lidt ned i, fordi vi tænker, at det er jo et meget interessant tal. Det var meget overraskende for os i hvert fald at se, at det var så stort. Så vi har fået lavet sådan en lille figur, der lige viser lidt om, hvilke brancher det er, der har de store udledninger. Og det kan være, at jeg lige skal vise her, at når man kigger på nogle af de største af de kulturelle institutioner, så er det altså over 200 virksomheder, der står for de her knap 2%. Og det er over 400, der står også for de knap 2% fra bank- og forsikringsvirksomhederne. Så man kan sige, at det er selvfølgelig et stort tal, men det er jo også rigtig mange virksomheder. Til gengæld, når man kigger hernede i nærings- og nydelsesindustrien, altså fødevarevirksomheder, så er det faktisk kun 12 virksomheder, der er registreret i den branche, og det er jo også knap 2%, så det vil jo være oplagt at have en dialog med de 12 virksomheder omkring elforbrug, og om der er noget, vi kan understøtte, at det kan blive mindre, for så kunne vi jo faktisk reducere CO2 derfra. Så det er altså noget med at spare på strømmen. Jeg vil lige sige, det er jo noget, alle kan gøre, spare på strømmen. Det har vi vist alle sammen hørt rigtig mange gange. Hvis vi kigger på varmeforbruget, så er der allerede en masse planer sat i gang. Oliefyrene skal skiftes til fjernvarme. Naturgasområderne vil vi også gerne have grøn fjernvarme med lokale varmepumper. Og vi vil også gerne have lavtemperatur fjernvarme i naturgasområderne. Og de eksisterende fjernvarmeområder, der skal der være en mere grøn produktion af fjernvarme, og vi vil igen gerne have lavtemperatur fjernvarme. Og det her med lavtemperatur, så den lave temperatur, den er god at have, fordi så er der et mindre spild, altså det tab, der er i ledningerne, er mindre, og det betyder ret meget. Og det her med de lokale varmepumper, der vil jeg bare sige, at der allerede er et projekt, som er ved at blive sat i gang nu i Hvidovre Nord. Og det er jo cirka 100 boliger og så 9 storforbrugere, og de kan faktisk spare 675 tons CO2 om året. Altså, det er selvfølgelig kun 0,35% af kommunens samlede CO2-udledning, men stadigvæk, når man tænker, at det kun er 100 boliger og så et par storforbrugere, så er det jo faktisk ret meget. Hvis man kan implementere det mange flere steder i kommunen, så begynder det jo at batte noget. Og i forhold til Avedøre Holme, jeg ved, der er rigtig mange virksomhederne i dag, der kommer fra Avedøre Holme, eller der ligger på Avedøre Holme. Der er jo også nogle planer der i forhold til fjernvarme, at der bliver skiftet nu fra olie til naturgas, som giver en reduktion, og så bliver temperaturen også sænket fra 165 grader til 100 grader, og de to ting til sammen, det giver faktisk 1000 tons CO2 om året, og det er så 0,5% af kommunens samlede emission.
Og det kan virke, altså 0,5% lyder lidt, men det er jo meget, når det sådan er et sted, der kan spare så meget. Så det er i hvert fald noget, der er rigtig positivt. Og nogle af de muligheder, man kan kigge på i fremtiden, er jo at komme endnu længere ned i temperatur og begynde at bruge noget af den overskudsvarme, der er ude på Avedøre Holme, og måske endda tilbyde noget fjernkøling, sådan så at nogle virksomheder kan blive kølet ned, mens andre kan blive varmet op. Det er jo ligesom det, der er hele, hvad skal man sige, det er jo idealet, at man kan gøre det på den måde. Og det, som der så lige bliver markeret med sort her, det er, at når man gerne vil have lavtemperatur og fjernvarme ude i fremtiden, så skal man faktisk også have nogle bygninger med en bedre klimaskærm. Altså, de skal være bedre isoleret. Måske skal der være nye vinduer osv. Det er jo både for borgere og for virksomheder rigtig vigtigt at vide, at det er jo en del af forberedelsen frem mod den, hvad skal man sige, fremtidens fjernvarme. Det er, at alle skal faktisk også bidrage med at få opdateret bygningerne. Nu kigger vi lige på en anden del, og det er sådan transporten, som jo også står for en fjerdedel af udledningen. Det er lidt ligesom elforbruget der hos virksomhederne. Og der har vi også igen kigget på, hvor kommer det fra på forskellige biltyper. Og der kan man jo se, at rigtig meget af det er selvfølgelig personbilerne, diesel og benzin. Men der er også en betragtelig del fra lastbiler og varebiler og busser, som vi tænker, det er i hvert fald noget, hvor virksomhederne kan gå i gang med at arbejde med det. Man kan jo også arbejde med medarbejdernes transport, men det er ligesom sådan et lidt andet spor, kan man sige, fordi det er jo også ret borgerrettet, eller ja, hvad skal jeg sige, det er sådan en semi imellem de to ting, kan man sige. Så transporten, der skal vi simpelthen fra benzin og diesel over til el, det tænker jeg, det er der også rigtig mange, der allerede har hørt meget om, og det vil vi også høre mere om i dag. Så på kort sigt, så kan vi spare på strømmen, spare på varmen og gå fra benzin og diesel til el. Det er jo noget, der er kendt. Det er noget, alle kan gøre i dag. På lidt længere sigt, så skal vi have noget mere lokal produktion af grøn strøm. Det kan man gøre i nogle energifællesskaber. Der er allerede lavet Danmarks første energifællesskab i Avedøre, og Hvidovre Kommune vil rigtig gerne i kontakt med andre, der gerne vil lave den her slags energifællesskaber, hvor man producerer strøm og sælger det til hinanden internt i fællesskabet. Det kunne jo være, at man satte solceller op på en hel masse virksomhedstage ude på Avedøre Holme for eksempel, og så brugte strømmen til elbiler eller til produktion. Der skal skiftes olie- og gasfyr ud, og vi skal have grøn fjernvarme i naturgasområderne. Det er allerede på vej, kan man sige, fordi varmeselskaberne allerede har lagt planer om det. Vi skal isolere bygningerne, og der skal også produceres og forbruges nogle mere klimavenlige produkter. På længere sigt skal vi have lavtemperatur fjernvarme, det er jo når bygningerne er blevet isoleret, og vi skal have fået noget mere grønt fjernvarme ind i de områder, der allerede har fjernvarme. Vi har lavet en lille kort tidsplan for udviklingen af klimaplanen. Det er bare så, I lige kan se, hvad er de næste skridt. Lige nu så står vi jo her i maj og juni, og vi holder møde med jer, og vi holder møde med borgerne, da det kommer op på kommunalbestyrelsesmødet den 22. juni. Og samtidig så vil der være nogle beregninger og noget med at finde ud af de store interessenter. Hvem er det, der udleder meget, og kunne vi måske indgå noget dialog og samarbejde? Og til efteråret vil der så være noget digital inddragelse. Det kommer til at foregå via hjemmesiden, hvor man også kan komme med input på forskellige vis. Der vil formentlig også være nogle bilaterale drøftelser. Hvis der er nogen af jer, der kunne tænke jer at indgå et samarbejde med os, et partnerskab for eksempel, så kan vi tage nogle snakker og udvikle på det i løbet af efteråret, efter sommerferien. Og så vil der selvfølgelig være kommunalbestyrelsen vil have det på både i september, og så vil der være en færdig behandling af det efter jul i foråret. Men det er mere for lige, at I ved, at nu starter vi det her nu, men efter sommerferien kommer der meget mere. Og hvis I gerne vil være med, så kan I skrive til os på vores nye mailadresse klimaplan@hvidovre.dk. Vi er ved at få oprettet en hjemmeside, hvor I kan følge med, og hvor præsentationerne også kommer til at blive lagt ud, altså præsentationerne fra i dag. Og hvis man gerne vil have noget viden og sparring, kan man kontakte Erhvervshus Hovedstaden, eller man kan for eksempel komme med i noget, der hedder, grøn bundlinje eller belysning, via det, der hedder Gate 21, og der er også en mail eller en hjemmesideadresse på dem der. Ja, men tak for det.